Han er lillebror til den 3 år ældre Peter Lund Madsen. Madsen var gift med Helle Lund Madsen, hvormed han har 3 børn. Sofie Maj, Bjørk og Storm. Parret blev skilt i 2008. I april 2012 fik han endnu en søn med Karin Præs Dutoft, nu Karin Præs Lund Madsen, som fik navnet Modig efter Thors søn af samme navn. Og blot 2 år efter i maj fik han sin anden søn, som fik navnet Særgodder. Kilde mangler. Lund Madsens søn var dermed den første i Danmark med det navn siden 1985. Madsen og Utoft blev forlovet i september 2011. Han er bosat på Østerbro i København og ejer en Tesla Model S.